Vi har den her definition på krumningen for sådan en parameterkurve, og jeres note nægter at fortælle, hvorfor den ser ud, som den ser ud. Og i det hele taget, så diskuterer den jo ikke engang rigtig så meget om krumningen. Så jeg tænkte, at jeg ville kigge lidt på det, og så prøve at forklare det, som jeg ser. Og som sagt, det er jo noget, jeg lidt ved på forhånd, det er krumningen. Det er en over radius i den cirkel, som vi kan kalde for krumningscirklen. Ikke? Så når man har sådan en parameterkurve, det er den røde her. Så vi har sådan en parameterkurve, så kan man jo i et eller andet givet punkt, så kan man lægge en cirkel, som flugter med. Så nogenlunde lige i omegnen her. Ikke? Det kan I godt lidt se. Og den cirkel illustrerer jo krumningen på en eller anden måde. Det har vi snakket om. Der er så bare lige et problem. Det er, at vi kender jo ikke cirklen. Så vi kender hverken centrum af cirklen eller krumningsradius. Hvad kender vi så? Vi kender SAT. Så det er jo sådan et sjov ting, ikke? Vi kender den røde, men vi kender ikke den gule, og det er den gules radius, vi har brug for at finde. Og så spørgsmålet, hvordan kan vi finde krumningsradius ud fra de parametre, som vi kan regne ud ved hjælp af den der røde kurve. Ikke? Og det er lidt det, der er udfordringen. Så det vi skal prøve at lure. Og I kan prøve at se her, vores kappa af t, det er jo vores krumningsradius, det er vores krumning, det er 1 over krumningsradius. Den er givet ved a, som er accelerationen. Det er jo, a finder vi, altså med accelerationsvektoren, a finder vi ved at differentiere s to gange. Og den er også givet ved v, eller ved hat, ikke? Og det finder vi jo ved at differentiere s-vektoren en gang. Så det vil sige, den her størrelse kappa, som jo er knyttet til den gule cirkel her, den finder vi bare ved kendskab til den her SAT. Så vi skal lure, hvorfor der gælder den her sammenhæng. Og det her er jo bare noget, jeg slynger ud, om jeg så må sige, så det kan godt være, at det ikke holder som formelt bevis, men vi tager det nu, som det kommer. Så det kræver lige lidt arbejde, men ja, det tager vi i forskellige videoer.